Min mors udstråling er blevet lidt en anden. Jeg har svært ved at være til stede sammen med hende i alt det, hun ikke kan. I starten har jeg rigtig svært ved at snakke om det. Især i forhold til mine venner. Det er svært for 11-årige at stå med en ven, der græder og er ked af det. Hun kigger på mig og vil gerne sige farvel. Og kan ikke forstå, hvorfor hun har så svært ved det. Der er det sidste gang, jeg ser hende. Min søsters sygdom fylder rigtig meget i min forældres liv. Så jeg klarer meget mig selv. Jeg har svært ved at få det til at hænge sammen, det hele. Min far, han døde den 23. Og herfra starter en lang periode med meget tung druk og ecstasy-piller generelt, sådan, hvad der nu kunne gøre, at jeg ikke skulle håndtere verden. Du har nøglen til at give børn og unge i sorg håbet tilbage. Hjælp dem på givhåb.nu.